Hej og velkommen til del 19 af Den Moderne Slave, og den her gang bliver det sådan lidt mere uortodox, fordi at jeg har fundet ud af, at det tager mig cirka en hel dag at lave et afsnit af Den Moderne Slave, hvis man skal tilrettelægge det hele og sætte det op på den rigtige måde osv. Så derfor så vil jeg forsøge noget nyt her, og det er bare at sige det direkte, som det er. Og så måske bruge 20 minutter på det, i stedet for en hel dag. Så det er det, jeg har prøvet at sætte sammen her. Så det bliver sådan en screen recording, som jeg laver, fordi jeg har ganske enkelt ikke tid til det. Men det her emne, vi skal snakke om i dag, det handler om Danmarks frie samfund. Og det er en idé, jeg har brygget sammen op i mit hoved omkring, hvordan man kunne sammenlægge eller sammensætte et nyt samfund i Danmark med større frihed for mennesker, der er bosat på den danske landjord. Men vi vil vende tilbage til det med samfundet, for vi skal snakke lidt om det nuværende samfund, vi lever under, som faktisk hedder Kongeriget Danmark. Det er et samfund, som er ledet af dronningen selvfølgelig, og det er et firma også, der bliver handlet internationalt på børser rundt omkring i verden og i Danmark, under det navn, der hedder Kingdom of Denmark. Men det har jeg også snakket lidt om før. Skal I tænke lidt om der er mere, jeg kan sige her, inden vi starter? Det her, der bliver en masse information her, og måske har du lyst til at se det nogle gange før, at nu skal I se her, ja, før at du ligesom forstår det, fordi at implikationerne bag det her, de er enorme, og mulighederne er uendelige, som jeg siger det, fordi at vi står over for en meget stor ændring i verdenssamfundet i øjeblikket. Og som jeg ser det, og som jeg snakkede med en ven om det forleden dag, eller faktisk i går aftes, så har vi to muligheder. Vi kan enten bekæmpe det nuværende system, eller vi kan lave et alternativt system. Og det er det, jeg skal snakke om i dag. Så det kan godt være, at jeg kommer til at springe lidt rundt og så videre, men til gengæld så kommer jeg til at spare noget tid, og måske når man planlægger det, så... Jeg ved det ikke, men når man planlægger tingene, så tror man får det hele med. Men måske er min intuition vil bringe nogle ting på banen i dag, som også vil gøre det, give mere information til dig. Så jeg håber, du vil bære over med mig, og så vil prøve lige at komme igennem den her præsentation. Fordi det er lidt nørdet, og vi skal snakke lidt om jurisdiktion, og det vil sige flag. Jurisdiktion er, eller flag er den højeste form for jurisdiktionsanerkendelse. Du ved, når man er i USA, så flager man med Stars and Stripes, eller i England, så er det Star Spangled Banner, er det ikke det, det hedder? Nå, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, så flaget, det viser sig, hvilket land du er, og hvilke regler, der gælder på det pågældende sted, du befinder dig. Så skal vi snakke lidt om ord og symbolik, fordi er dem, der ligesom danner regler og retsregler og lov, de benytter sig af nogle specielle ord, som måske kan betyde noget andet i deres sammenhæng, når de nedskriver lovene, end du måske går rundt og tror. Og de her mennesker, de benytter sig også af symbolik rigtig meget, for ligesom at manifestere deres budskab og deres jurisdiktion og så videre. Så det kan godt være, at nogle af tingene kommer til at lyde lidt underlige og så videre, men det er, man skal simpelthen forstå, at en ting er, at din hverdag, du går rundt i hverdag, og så en anden ting er lov og jurisdiktion og så videre. Det er to vidt forskellige ting, og sådan er det. Men i hvert fald, så skal vi snakke lidt om Danmarks historien, og så skal vi snakke lidt om lov og bekendtgørelser, og det bliver også lidt om grundloven. Så skal vi snakke lidt om, hvorfor man kunne danne et nyt samfund, og hvad fordelen er ved det. Men jeg synes simpelthen, at det her information var så vigtigt, og jeg har fundet nogle meget, meget, meget interessante ting til jer, som I kan begynde at undersøge. Og jeg er ikke nået til bunds i det, så det kan også godt være, at jeg har brug for lidt hjælp til noget research til resten. Men vi må se, om vi kan få dækket det hele af her. Men hvis vi starter lidt med lovens hierarki, så har jeg tidligere snakket om, at øverst i lovens hierarki, så har vi Gud. Og det kan godt være, at du ikke anerkender Gud, men det gør loven. Gud er den øverste myndighed, kan man sige, i Gud eller i loven. Og
For eksempel, hvis man ser film fra USA, så skal man også sværge på Bibelen og sådan nogle ting. Jeg ved ikke lige, om man gør det mere. Men i hvert fald, så er det Gud, der er øverst i hierarkiet. Og Bibelen er den, man kan sige, den første lovsamling, som i nyere tid, som vi er stadig er på sin vis underkastet, og det vil sige de 10 bud og så videre. Så under Gud, der har vi så menneske, og det siger sig selv, vi er mennesker og skabt af Gud, i hvert fald ifølge loven, i hvert fald ifølge Bibelen. Så det er også meget vigtigt at huske på. Under mennesker. Mennesker kan danne regeringer og, eller monarkier. Så det er jo noget, vi har skabt i mange sammenhænge i alle lande. Og regeringer og monarkier kan skabe fiktioner. Og fiktioner, det er en lidt sjov ting, fordi at en fiktion er for eksempel en person eller en virksomhed. Det vil sige, det er ikke noget fysisk som sådan. Det er noget, der er nedskrevet på et stykke papir, og en person har et CPR-nummer, og en virksomhed har et CVR-nummer. I Danmark i hvert fald. Så det er ligesom lovhierarkiet. Så hvis du går rundt og tror, du er en person, så er du underlagt regeringens retsregler, som de også kalder lovgivning, hvilket jeg ikke synes, man bør kalde det, men det kalder de det. Men hvis du slår ordet lov op i en juridisk ordbog, så vil du også finde ordet retsregler. Det vil sige regler, du skal rette dig efter inden for det enkelte samfunds afgrænsninger. Så mennesker danner samfund, som er ledet af regeringer eller andre instanser. Men i hvert fald, det er meget vigtigt. Det kan også være, at vi kommer til at vende tilbage til den her del her. Men det er ligesom kernen i det hele her. Så hvis vi går lidt videre her, så har vi nogle... Hvor er det, jeg får fjernet det her? Så du kan se lidt bedre. Så har vi nogle bygninger her. Og det er jo statens bygninger, som jeg har sat nogle billeder op af. Og hvis du holder nøje øje med, hvad der er på de her billeder her, så har vi her Frederiksberg Slot. Og øverst på Frederiksberg Slot, så har vi et flag, og vi vil også vende tilbage til flag lige om lidt. Men du kan se, det er et splitflag. Og så hvis vi går videre til Københavns Rådhus, så har vi også splitflaget her, øverst. Det vil sige igen en anerkendelse eller en underkastelse under en bestemt jurisdiktion. Og som sagt, det vil jeg lige vende tilbage til. Rigtig interessant herovre, så har vi domhuset i København, Københavns Domhus, og øverst der vejer statens flag, eller rigets flag, som er splitflaget. I øvrigt et flag, du ikke må benytte dig af som almindelig dansker, det er kun staten eller dronningen, der må benytte sig af det flag. Der var en gut, der fortalte mig her i går, at han havde set et splitflag hen over Jysk Sengetøjslagers butikker. Og det må man sige, det lyder lidt spøjst jo. Jeg har ikke set det. Men faktisk er det jo lovligt at flage med det flag. Det står i, jeg kan ikke huske, hvad lovgivningen hedder, men der findes en lovgivning af ældre dato, der beskriver det. Jeg skal lige have en glas vand her. Hernede, der har vi så det oprindelige rigets flag, hedder det. Det vil sige, det er ude på Holmen i København, på det, der hedder Sixtus-batteriet i Holmen. Det vil jeg også lidt tilbage til. Meget, meget interessant, hvad der foregår derude. Og bagved det, der kan du så se dronningen. Og lidt svært at bedømme, om kronen rent faktisk er hævet over flaget, eller den er under. Men det er jo igen symbolik. Hvad er hvad her? Men hvis nu kan man ikke lige se det her, jeg kan lige prøve at zoome lidt ind. Men hvis du kigger på flagstangen her, så er det en dobbelt flagstang. Altså, hvis vi starter lidt længere nede, så befinder flagstangen jo så på en form for ø, det vil sige, at den er næsten ude i havet. Det flag her har varet ude på Holmen i siden 1788. Der har søværnet hejst det her flag på landjorden. Og sådan er det. Så det er det oprindelige rigets flag.